Kasper, på søndag, pokalfinale her i Scandinavian Hockey Arena. Hvor meget glæder du til den kamp? Jamen, jeg glæder mig helt vildt meget. Altså, det var et af vores... Det var en af de mål, vi havde inden sæsonen, den gik i gang, at den pokalfinale, den skulle vi, og så skal vi vinde den søndag. Så det er en kamp, jeg glæder mig rigtig meget til. Det er den første rigtige, man kan sige, knald- og faldkamp, sådan virkelig. Og så er det din anden pokalfinale i din karriere. Hvor stort er det at stå i en pokalfinale? Ja, det er rigtigt. Jeg var også med i Sønderjysk, da vi var meget uheldige dernede, men det er da klart, det er anderledes, men det er noget, vi rigtig gerne. Det er noget, vi altid ser frem til, og det er kampen, vi rigtig gerne vil spille. Jeg står med nøglen til pokalskabet. Det er vel ved at være tiden, den skal bruge igen? Ja, det må vi sige. Det er vist på tiden, den skal lidt nordpå igen. Det er ved at være nogle år siden, så det satser vi stærkt på, den kommer. Hvordan skal vi spille Odense på søndag? Ja, vi skal være disciplineret. Vi ved, at Odense de kommer hårdt, og vi har haft en masse kampe med dem med en masse udvisninger. Så hvis vi kan sørge for at løbe på skøjterne og sørge for, at de trækker udvisningerne, og så vi får en masse tid på det, så er jeg sikker på, at det nok skal blive en rigtig god kamp. Og vi håber på en fyldt Scandinavian Hockey Arena. Ja, det kunne være fantastisk med en rigtig god åbning på søndag i dag. Det vil være rigtig kanon. Tak for, og held og lykke. Jo, tak.